ESTH-systemet er forretningskritisk for forsvaret. Alt, hvad vi foretager, bliver dokumenteret og rekorderet i systemet. Det er vores videndatabase, det er den måde, vi videndeler os med hinanden, når vi laver sagsbehandling. Vi startede det her projekt, fordi vores daværende hardwareløsning og softwareløsning var ved at være forældet og rende ud af support fra vores leverandører. Derfor var det en brændende platform, der skulle skiftes ud. Vi valgte at finde en ekstern rådgiver, fordi vi ikke selv havde kapaciteterne til at gøre det. Og valget på Devo-Team var jo baseret på et udbud, hvor Devo-Team kunne tilbyde den bedste kvalitet til den bedste pris. Devo-Team har stillet et antal konsulenter til rådighed for os. Den drivende kraft har været vores projektleder, som har fulgt projektet lige fra dag 1. Derudover så har de haft hver deres kompetencer og ressourcer, som har kunne bringes i spil og som har været uundværlige for os. I dag er vores ESTH-system baseret på en state-of-the-art, up-to-date teknisk platform og en version af vores software, som er det nyeste, som kan fås. Det er ikke første gang, og det bliver heller ikke sidste gang, vi har anvendt Devo-Team i vores virksomhed. Og skal vi gennemføre større projekter igen, så er det klart, at under de udbudsregler, der er gældende, vil vi kigge hen i retning af Devo-Team også og opfordre dem til at afgive tilbud.